jeg skal have eleverne til at se de videoer, jeg har lavet, har jeg altid benyttet mig af YouTube. Det virker altid, så det vil jeg lige vise jer, hvordan man uploader en video til YouTube. Det forudsætter, at man har en konto, og det har jeg så oprettet en konto. Jeg går bare ned til min video, og der kan jeg så se en liste over min uploadede video, og jeg kan egentlig bare gå herop og trykke på upload. Herover. Finde videoen, jeg skal have uploadet. Sådan der. Så er jeg egentlig i gang med at lukke den MP4 fil op, og jeg kan se, at det går faktisk ret hurtigt. Det er væsentligt lige at bruge benytte lidt tid hernede, for at dels give den en meningsfyldt titel. Dels lave en beskrivelse hernede, så man kan se, hvad der foregår i videoen. Nogle tags, så hvis eleverne skal søge efter den, og det skal de ret ofte, så kan de søge på de her tags. Man kan også se her, hvad er det for en fortrolighed, man ønsker omkring videoen. Skal den være offentligt tilgængelig for alle? Skal den kun være synlig for nogen, eller skal den kun være tilgængelig for dem, der har linket, så de kan se den. Endelig vil jeg prøve at oprette en afspilningsliste. Den har som funktion, at den kæder nogle videoer sammen, og at man eventuelt kan se dem helt automatisk lige efter hinanden. Hvis jeg er gået herind på min video- og afspilningslister, og jeg har en komplet oversigt over min video, så kan jeg gå herover og tilføje en ny afspilningsliste. Sådan, så er den oprettet afspilningslisten her. Når du skal tilføje videoer til afspilningslisten, så klikker vi på den her, og vi får et overblik over, hvad har vi af videoer. Det nemmeste, og man skal være lidt påpasselig her, det er ikke bare at trykke der på tilføje, men tryk på den video, der skal starte det hele. Men det skal opstarte. Og så kommer grundlæggende. Tilføjelse af effekter. Om færdigproduktion. Fordi så får du den til at ligge i rækkefølge uden videre efter hinanden. Og det er langt den nemmeste måde. Jeg har egentlig brugt lang tid på at finde ud af, hvordan man ændrede i rækkefølgen. Ja, det var ikke så nemt igen. Men så husk det, når du tilføjer videoen, så læg dem i den rækkefølge, som du ønsker, at det skal ses i.